Jeg skal have plantet en græs i en krukke. Det er en stautegræs, det her. En stautehirse. Og til det her formål, der har jeg sådan en selvvandende krukke her, som jo er ret smart i og med, at der er et vandreservoir indeni, som jeg kan fylde op med vand. Og så, når jeg har lagt noget god krukkemuld ned i, jamen, så vil den ligesom bruge kapillærkræfterne på at hive vandet op til plantens rødder. Så det er en rigtig god ting. Det du skal huske, når det bliver vinter, det er, at den skal selvfølgelig tømmes for vand, og så skal den ind og stå i lag i tørvejr. Men lad os få fyldt den her op med noget krukkemuld. Nu har jeg lagt sådan en god bund af krukkemuld her i denne her, og så vander jeg det lige godt igennem. Sådan en selvvandingskrukke, den vil også gerne have vand her fra sådan et lille sted her, hvor man kan fylde den op, og så er der en indikator herinde, der fortæller, hvor meget vand der egentlig er i krukken. Denne her staute hirse, altså en flereårig græs, den hedder Panicum Apache Rose. Og den er rigtig god til sådan en krukke her. Og så vil jeg fylde lidt mere krukkemuld i. Krukken er ikke vandet helt op endnu, for så er den jo for tung at flytte. Men nu skal jeg bare have fundet et godt sted til den, og det kunne være her sammen med mine andre krukkevækster. Så jeg tænker, at denne her stautehirse vil stå rigtig smukt her ved mine kæmpe verbenaer og ved siden af de her indianermønte, der sådan nogenlunde har de samme farver. Det tror jeg bliver rigtig fint.